Tore Jønsson. Det er blevet den 12. december. Og vi har jo simpelthen fået fingrene i en sand FCK-legende i dag. Vi står herinde midt i byen, men du har sådan det ene ben i lufthavnen. Du er på vej til Færøerne. Hvad skal du der? Ja, jamen det er rigtigt. Jeg skal til Færøerne senere i dag, fordi at der er noget julefrokost med nogle gamle venner. Det skal vi så afholde i morgen. Det skal også passes, Todi. Det er okay. Vigtigt. Ja. Todi, hvordan har dit fodboldår været? Det har været okay, altså det synes jeg. Altså, selv spiller jeg ikke fodbold, hverken Old Boys eller noget hygge. Det har jeg ikke gjort i mange år. Men FC København, det går fremragende, det ligger med, og så min engelsk klub Liverpool ligger nummer to, så jeg synes, at det er ganske udmærket. Og ellers har du ikke sådan fingrene i fodbold for øjeblikket? Nej, ikke sådan konkret. Altså det eneste, jeg laver nu personlig træning for unge og elitespillere i fodbold, en til en. Men ellers, altså jeg slap faktisk fodbolden, da jeg stoppede med at spille. Var faktisk lidt træt af fodbold. Og har prøvet ligesom at gøre en karriere over i, hvad skal man sige, det civile job. Men efter nu, hvor børnene er blevet lidt ældre, at den yngste bliver 7 her i januar, så kan jeg mærke, at der er kommet lidt mere fritid. Og vi havde mange børn, eller har mange børn. Og det gør så det, at nu savner jeg fodbold en lille smule, og måske overveje, om jeg skal involvere mig i noget fodbold igen. Nå, spændende. Det vil vi prøve at følge med i. Men altså, du holder dig jo godt, vil jeg sige, og nu er det ingen hemmelighed. Vi bor ikke så langt fra hinanden, og jeg ser dig jo løbe en gang imellem, så du får dig bevæget dig lidt, trods alt. Ja, det gør jeg, og det er også sådan lidt, derfor jeg ligesom er stoppet med at spille Old Boys og så videre, fordi at, der er ikke noget hemmeligt, at der er spillet i FC København, hvor jeg er plaget af en del skader, og de skader kommer stadig, selvom jeg spiller Old Boys, så jeg droppede faktisk fodbolden, så jeg havde mulighed for at løbe og holde mig i god form. Det er godt, Todi. Vi vil holde øje med, hvad det er. Du måske får rådet dig ud i af fodboldprojekter. Hvordan bliver din jul? Min jul bliver, som den altid har været. Jeg holder den sammen med børnene og min ekskone og hendes familie. Og det bliver så gjort her på, eller ikke her i København, men på Østerbro. Så det er klassisk børnejul? Ja, det må man sige. Masser af gaver. Fantastisk. Ja, nu siger du gaver. Hvad ønsker du dig selv? Det spørgsmål fik jeg faktisk for 2 dage siden. Hvor jeg så sagde, at jeg ønsker mig faktisk ikke noget. Det tænkte jeg lidt over, men jeg har faktisk ikke kommet frem til noget. Altså, jeg ønsker mig reelt ikke noget. Altså, jeg føler ikke, at jeg har behov for noget. Jamen altså, så er du bare lige så forkælet som mine unger, som det efterhånden heller ikke er til at vriste et ønske ud af. Jeg tror mere, det er, at mine børn har ikke råd til at købe den gave, jeg gerne ønsker. Okay. Todi, kan du have en forrygende jul? Jo, tak for det. Jeg var lige mod. Tak skal du have.